I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. I dag er vi på besøg på Grønnemosevej 8, det her hos Elektro Boss Service. Og hvad jeg faktisk ikke vidste, er, at det her det er områdets ældste elcykelforretning. Christa, kan du ikke lige starte med at fortælle historien, fordi vi skal helt 21 år tilbage i tiden. Og egentlig så startede med at sælge elcykler, fordi du selv havde problemer med knæene og blev bidt af en gal elcykel. Lige nøjagtigt. Altså, vi startede i 2000, der fik jeg min første elcykel, og jeg tænkte, det her det er fantastisk, det må der være flere, der kan have gavn af, og især i Svendborg. Så det startede det egentlig med i det små, og så har det så udviklet sig gevaldigt. Og især de sidste 5-6 år er udviklingen jo bare steget enormt for, hvad folk de gerne vil. Og jeg tænker, i starten der var det vel entusiaster og altså fejnsmækkere, men hvem er det, der køber elcykler i dag? I dag vil jeg sige, der har vi jo næsten alle. Altså det er helt fra unge mennesker, som måske skal cykle til gymnasie. Det er de lidt ældre, som har fået børn måske, og gerne vil transportere børnene på en eller anden vis. Men selvfølgelig helt klart også de ældre. Men målgruppen er nok faldet lidt, hvor det før var 60+. Nu er vi nede og snakke 40-50+, og så får der mange, der får øjnene op for det. Så der er helt klart sket en udvikling. Og jeg tænker, altså når man ser på Svendborgs kuperede terræn, så er det jo altså helt perfekt med elcykler. Er der sådan noget, man kan sige sådan generelt om, hvad man skal gå efter, når man kigger elcykel, altså i forhold til at tilfredsstille behovene? Altså, selvfølgelig er det meget individuelt, hvad folk gerne vil. Jeg lægger meget vægt på, at vi finder den rigtige elcykel til personen. Jeg vil hellere have, at de får den rigtige elcykel, det synes jeg er mere vigtigt, i stedet for at kigge på så mange andre ting. Men selvfølgelig, udviklingen er også gået gevaldigt, og især med, at før der træk vi på forhjulet, nu trækker vi på center. Og det er det, Boss de er gået all in for, og vi har rigtig mange cykler i hele verden, som kører med Boss-motorer, og det kører. Og så er der det lidt finurlige, at normalt, når man køber noget, så jo mere man bruger det, jo kortere tid holder det. Det er lige om et elcykel, ikke? Vi kan jo se, at fru Jensen, som måske kører ned til Brugsen og hjem igen, og så stætter sin cykel og bruger den igen om et par dage, hendes batteri det holder ikke nær så lang tid som dem, der virkelig kører. Jeg har flere cykler, som har kørt 40.000 km på samme batteri. Så det siger lidt om, dem, der bruger det, holder det. Men med alt, der har bevægelige dele, der er der jo noget vedligehold. Hvordan fungerer det så, når man har købt en elcykel her? Jamen, så kommer man bare til service, ligesom alle andre steder. Vi laver bare kun elcykler, fordi vi er gode til el, og vi er gode til vores elcykler. Og det er det, vi holder os til. Og hvordan så, når man har købt sin elcykel her? Altså, alt med bevægelige dele, det skal jo efterses og gås igennem en gang imellem. Hvad gør man så? Jamen, vi laver ligesom alle andre selvfølgelig elcykler. Vi laver vores egne. Vi laver ikke almindelige cykler, vi laver kun elcykler, og de kommer selvfølgelig til service ligesom alt andet. Og det gør vi også på vores værksted. Selvom der har været et langt tilløb, så tyder det altså nu på, at nu er foråret altså endelig ved at ramme Sydfyn. Det er vel også jeres højtid? Det er helt klart, og det er gået tidlig i gang i år. Og folk de skal være meget opmærksomme på, at salget i hele Europa er eksploderet i 2020. Så det vi ser, det er, at det kommer til at eksplodere endnu mere i 2021. Og det betyder også, at vi har lidt med leverancer. Så hvis man skal have en elcykel, så skal man til at overveje det. Men som man kan se, lige nu er der altså masser af cykler at vælge imellem her på Grønnemosevej 8 hos Elektro Boss Service, der altså også har et kæmpe udvalg af elcykler. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.